Jeg vil også gerne give dig denne menneskelige reaktion. Du har boet i Krasnojarsk i næsten et år. Du ved ikke, hvordan du skal klare dig. Du skal aflevere dine børn i børnehave hver dag. Du skal køre på arbejde. Der er enorme køer ved tankstationerne. Benzin er dyrt. Og pludselig ser du de her priser. Lad os se reaktionen. Hvad sker der? 95 koster 68 rubler. Hold da kæft. Hvilket vidunderligt mirakel skete der i vores by. Asfalten blev sort. Og når hun siger sort, kunne det være, at de har lagt ny asfalt. Men da det er Rusland og Krasnojarsk, og zaren kommer på besøg, kan det faktisk betyde, at de har malet asfalten sort. Det er ikke engang løgn. De gjorde så noget i Sovjetunionen. De malede græsset grønt. De malede roserne røde. De kan gøre det. De elsker at lave den slags skuespil. Så måske har de lagt ny asfalt. Måske har de malet det. Hvem ved? Hvem kom på besøg hos os? Hvem? Ja, hvem egentlig? Det var zaren. Zaren kom, og alle problemer forsvandt.